Hej med jer 5 dage. Jeg ved ikke med jer, men jeg er snart ved at få hjemmekulder, så jeg er begyndt at løbe ture og gøre rent og lave alt muligt mærkeligt for at få aktiveret hjernen. Nu har vi jo prøvet første uge, hvor jeg har haft nogle opgaver, I skulle arbejde med, og det er gået jævnt godt, og det skal I have ros for. Det er flot, at I kan sidde derhjemme og tage ansvar for at få lavet jeres skoleting. Vi har sendt nogle informationer ud til jeres forældre, og så er det jo meningen, at jeg skal til at lave nogle YouTube-videoer til jer, hvor jeg fortæller lidt om nogle opgaver, I skal lave i dansk. Det vil komme til at være sådan, at jeg laver en introduktion til opgaven, og hvis I har nogle spørgsmål, så kan I stille dem i kommentarfeltet under videoen. Men jeg håber, at jeg får forklaret det sådan, at I kan forstå det, og I kan komme i gang med at lave det selv. Og så gør vi sådan, at I afleverer til mig inde på Aula. Hvis nu, at I har problemer med at aflevere inde på Aula, så må I gerne dele det med mig inde på U365 eller office.com. Så skal I bare lige sørge for at skrive det til mig, så jeg ved det. Jeg tror, det var det for nu. Nu skal jeg til at være skolelærer og YouTuber, og jeg satser eddermame på, at jeg får nogle followers. Så hæng på, og så snakkes vi ved.